Velkommen til Saint-Gobains Herbetarium i København. I Herbetariet fortæller vi lidt om Saint-Gobains historie og om, hvordan vi fra 352 år siden og til i dag har udviklet os til at være en af verdens største spillere inden for byggematerialer. I Herbetariet vil vi vise jer nogle installationer, hvor vi gennem produkterne fortæller historien om, hvad det er, der driver Saint-Gobain. Hvad er det, der står bag vores udvikling, og hvad er det, der gørs førende inden for leverancerne af byggematerialer? Her i Habitats digitale laboratorium, der arbejder vi med alle de teknologier, som kommer til at præge vores fremtidige byggeri. Vi arbejder med virtual reality, vi arbejder med augmented reality, vi arbejder med alle former for ny kommunikation, ny brugerinteraktion og nye måder at interagere med byggeriet på. Vi håber, at vi med denne korte introduktion til Habitariet har fået fortalt lidt om, hvad det er, I vil kunne opleve her i Habitariet. Vi skal derfor bare byde jer alle sammen velkommen, og vi håber, at vi ser jer snart.